Ja, mig, og velkommen til en ny episode af Kok i Landbrugsforvaltning. I dag kører vi lidt havre fra. Jeg kører fra med flikelvognen lige nu og 936. Og jeg er på vej ned til sommerstedet for at læse af med på foderstoffen. Jeg kører med to vogne, men jeg kører ned og læser dem begge to af. Så jeg når kun lige hen til gården, så står den næste vogn klar, så jeg kan bytte rundt hurtigt. Og så kører jeg allerede igen. Og ja, som man kan se, der er godt last på, men det vejer heller ikke særlig meget, den overgang. Så det er sådan set fint nok. Det er derfor, vi kører frem med flin, og så vi ikke kun ligger og kører frem med 14 ton til hele tiden. Men det er nu det er anden dag ved Østerhavre, og vi har i alt 36 hektar. Og ja, problemet er, at det er overmodet noget af det, og noget af det er slet ikke modet. Så ved nogle steder, der er alt begyndt at drysse helt vildt, så det falder ned på jorden. Og andre steder, der er det stadigvæk lidt grøn, men ja, vi høster det bare uanset hvad, og så er det væk. Og så skal vi måske efter det en gang ud og høste noget økologisk hvede hjemme ved os selv. Det her, det er jo noget, min farfar egentlig driver. Men det må tiden vise, hvordan vejret bliver, og hvordan forholdene er, og om vi så bliver færdige med det havre nu her i dag. Men det håber jeg i hvert fald på. Ja, og eftersom en stor del af min hverdag lige nu, det består i at køre ned og tippe vognen af, så vil jeg lige fylde det, tænkte jeg. Så lige nu der er jeg på vej ned til Dennis Arko i Sommersted. Jeg er der lige om 200 meter. Vi lige se, hvordan det hele foregår. Så er vi blevet vejet ind, og de har lige fået taget en kornprøve. Så skal jeg derhen, hvor jeg skal tippe af, for det er jo... Man kan ikke bare smide det et eller andet sted. Så kører vi lige rundt en gang til. Selv er fra det tyske mindretal, så er vi jo hurtigt at snakke tysk.
Skjern og bare køre forlæns ind på vægten. Det gør jeg ikke, når der er så mange, der høster lige i øjeblikket. Det er en dårlig stil, hvis man holder forkert vej, og der kommer mange. Man kan godt det der, så er det en gang imellem. Lige ind og få en vejseddel, og så var det sådan set det. Ja, så har jeg lige fået vejseddel. Nu skal jeg lige skynde mig væk, for nu kommer de fra Solvang Maskinstation, kan jeg se, at jeg skal have næste dag. Og sådan her ser den seddel ud. Jeg ved ikke, hvor godt det er at se, men der var 17,5 tons på det læs her havre. Ja, det var sgu egentlig et rimelig godt fuld læs. Havde det været en anden kornsort, der havde været på vognen der, så havde det været langt over 20 tons på, men fordi det er havre, så ej, det er ikke så meget i forhold til, hvad det fylder. Men det var sådan set det. Nu er jeg på vej væk. Jeg synes jeg lige, så kan vi faktisk godt lige åbne på klappen op i taget, så kan vi lige høre lidt på traktoren, når den synger lige om lidt. Så blev det vedens tur nu. Vi er begyndt at høste konventionel hvede i dag. Og det kører sådan set fint nok. Vi er først lige... Ja, vi har lige fyldt en vogn. Og der er meget af det her, der er blevet vandet, så det står faktisk helt fint. Det er kun nogle enkelte pletter, det ikke står godt, og der er nogle steder, hvor det er dyrene, de har rendt det ned. Men vi får kørt med GPS nu på MyTaskeren. Det virker rigtig godt. Vi bare håber, det giver noget. Jeg har selv lavet en indstilling med 7,50 meter på skærebordet, for det er ikke så præcist til GPS. Men det virker faktisk rigtig fint med den afstand her. Så hvis det vælter sig lidt over, så får man også det med.
faktisk lige gå hen og kontrollere spillet. Så kan man kigge om den har fået tærsket alle kerner ud af aksene. Der er ikke lige nogen der. Umiddelbart ser det fint nok ud. Så det næste man kan gøre, det er at kigge under halmstrengen. Så lige helt grov lige grave lidt fri. Det er lidt for mor i. Der er fandme mange kerner. Det skal vi have gjort noget ved. Det er fandme møg.